Lars en liste. Du er Lars en liste, og jeg leger mig. Oh, jamen fedt, så kører vi. Vi er i gang. Vi er i gang. Smuk. Jeg skal lige tjekke, om jeg har telefonen på. Lydløs. Ja, det har jeg også nu. Der er aldrig noget, der skriver til mig alligevel. Super. Altid også. Godt. Jamen så velkommen til et stykke kommentarspor i podcastformat. Mit navn det er Nikolaj Wulff, og du hører det her, fordi du har set mit show Jokes. Hvis du ikke har set det og tænker, hvad satan er det, jeg har klikket ind på, så hop lige ind og se det, fordi ellers så fatter du nok bjælle af, hvad der sker den næste times tid. Vi sidder herude i Ballerup, ude hos Rasmus, hvor vi har skrevet en del af showet, hvor de mest intensive timer er blevet lagt i arbejdet, og derfor er det kun passende, at vi sidder her i et ikke lydisoleret rum og fortæller om alt, hvad der er sket. Med mig i dag har jeg Rasmus. Hej Rasmus. Hej Nikolaj, og tak fordi jeg må være med på det her lille projekt. Både til at være med til at skrive det, men også indspille det her åndssvage, lidt mærkelige kommentarspor, lidt meta-agtige podcast. Super meta. Altså fordi det bliver sådan lidt, altså, at man... Råder op i en røv. Ja, præcis. Men altså... Hvis Timo fortæller, hvor gode vi faktisk er. Jo, men det er jo faktisk mere dig, der skal bekræftes i, hvor god du egentlig er. Det er også min idé, så det er fedt. Ja, præcis. Jeg troede, du skulle til at sige tak, fordi jeg må være i min egen lejlighed. Det er fedt, at må komme. Fedt, at må være her. Nå, men altså, jeg er bare glad for, at der kommer nogen en gang imellem. Ret med gæster. Ja. Rasmus, han er jo i løbet af processen blevet uddannet manuskriptforfatter. Det har ikke noget med showet at gøre. Så har Rasmus også selv optrådt som stand-up-komiker. Er måske en kende på vej tilbage igen efter et par års pause. Nu ser vi, hvad der sker, ikke? Hvad det bliver til. No jinx. Ej, jeg sidder godt nok anspændt, synes jeg. Jeg sidder sådan meget, fordi mikrofonen til tiden er lidt for høj. Nå, for fanden. Nej, bare følg dig hjemme. Det, ja, i min egen lejlighed. Præcis. Rasmus, han har simpelthen været med på projektet. Igen, hvis du har set showet, du ved, det er meget en lang historie, og det er lidt det, Rasmus han har været med til ligesom at få bygget op. Jeg har skrevet en del af jokesene, og så har Rasmus været den faglige herre hen over det. Jeg har også lidt sparringpartner, ikke? Altså den her, som man hører om, at komikere, de jammer med hinanden. Det har vi jo også gjort, og har ligesom jammet på emner, på hvilken vej det her show, det skulle gå, og punchet lidt, og nogle taglines, og lidt rundt omkring. Så det har været skide. Ja, det har været sjovt. Kæmpe fornøjelse. Når jeg skulle forklare andre folk, hvad du har lavet, hvad din rolle har været, så har jeg forklaret lidt som om, at du har været min støttepædagog, ligesom du har set. Nej, men ligesom, du ved, så sidder der 25 elever i en klasse, så sidder der en med indlæringsvanskelighed over hjørnet, som har en støttepædagog på, og det den pædagogs rolle er, på samme måde som jeg føler det, du har været, det er at sige, nej, det er ikke det rigtige, eller ja, du er på rette vej. Okay, ja. Så det har været meget sådan, ligesom at sige, ja, det er fedt, eller ej, den skal du nok skrive om. Lav din lektier, lad være med at spise din afføring. Don't do drugs. Ja. Og andre floskler. Præcis. Ja. Nå, men skal vi ikke bare hoppe ud i det, egentlig? Fordi, det synes jeg. Jeg behøver vel ingen nærmere introduktion. Nej, altså jeg tænker... Altså, jeg er god. Hold kæft, jeg er god. Hvis folk har trykket på det her, så ved de, hvem du er. Går jeg ud fra, hvemindre man bare har sådan en random knap på sin podcast-app. Og sådan, find en random podcast, ikke? Ligesom man har på Google, prøv lykken. Så har man det også i podcast, ikke? Jo, jeg tror også, vi er på YouTube, men alt efter, hvad algoritmen har budt ind med, så velkommen til dig, der lytter. Men du, skal vi ikke lige tage den kort? Du er Nikolaj Wulff, du har lavet stand-up du har lige haft 8 års jubilæum. Ja, det kom vi frem til i showet, ja. Ja, og så har du lige udgivet dit første show, special, one-man show, jokes. Ja, fuck, jeg var god. Og det blev optaget på Bremen den 22. maj. 22. maj, skøn dag. 2018. Ja. Og så er du... Udsolgt i øvrigt. Det er meget vigtigt lige at... Ja, det var og så er du fra Helsingør? Ja, nej. Jeg er egentlig vokset op inde i Gladsaxe. Og så da jeg var 13-14 år, så var jeg lige... Så rykkede vi til Helsingør, op omkring Esbjerg-området. Og så var jeg lidt smule i Aarhus, et kort smule i Randers. Så er jeg tilbage igen, og nu bor jeg herude i Storkøbenhavn. Så. Og du rejser rundt og optræder og hygger dig? Ja, så vidt muligt. Mest det med at hygge mig, det gør jeg rigtig det gør, meget. Det gør du da rigtig meget i. Jamen, så synes jeg bare, at vi skal dykke ned i detaljerne omkring jokes. Jeg har forberedt nogle spørgsmål, og prøver ligesom at være lidt tårholder på det her. Ja. Men du skal egentlig bare give dem gas. Ja. Du skal bare tale derudaf, fordi det er ikke mig, folk skal høre på, siger jeg, mens jeg er i gang med verdens længste monolog. Du skal bare... Det er dig, det handler om, ikke? Men... showet, det kan som sagt ses på YouTube helt gratis, og det har ligget derude i en halvanden måned. Kan det 50 dage i dag. 50 dage i dag. As we speak. As we speak. Og det, vi nærmer os, nu siger vi,
men vi nærmer os kraftigt 10.000. Vi rammer 10.000 streams i dag, vil jeg gætte på. Og det her, det er lidt en 10.000 streams special. Ja. No jinx. Så stopper det bare der. Det bliver pillet ned ja. På grund af på dårlig sprogbrug. Ja. Så jeg vil egentlig bare gerne lige starte med at spørge dig, hvad er dine planer sådan for resten af året nu, hvor du har brugt det meste af starten af 2018 på at lave det her show, første halvår? Jamen resten af året går jo, vi sidder jo i start oktober nu, ja. Det er vigtigt lige at nævne. I går var det et år siden, at vi havde det sådan første officielle, jeg laver et show, testshow, hvor folk sådan kunne se, okay, der er noget i gære. Og så sad vi så her et år efter med showet udgivet, 10.000 streams, en masse billetter også solgt, og en masse god positiv feedback. Så hvad der skal ske de næste par måneder, og slet ikke for at snakke det næste år, det har jeg ikke så meget super duer styr på. Jeg ved, at jeg skal ud på en masse open mics og optræde med en masse nye ting, jeg skriver. Jeg er også... Fordi du har lige brændt en time af på... ja, det er jo en joke, jeg aldrig laver igen. Ja. Fordi det er et out there. Så plejer man ikke at lave det mere. Mm. De næste to måneder går nok bare med at slappe lidt af og få skrevet. Og jeg bare arbejder, men uden et egentligt formål. Bare gør det for, igen, hyggen. At hygge sig. Og se, hvad der så kommer af inspirationer. Hvad der falder af, ja. Vi går en julefrokostsæson i møde, som jeg... Og der skal hakkes igennem der. Ja, altså, det er jo både med glæde og frygt, man går ind, går ind til det. Det kan blive både fugl og fisk. Det har du også noget om i dit... i det show omkring det at være komiker og tage på jobs. Men jeg synes lige, vi skal hoppe en 13-14 måneder tilbage i tiden. Nej, må jeg ikke lige en hurtig indskydelse? Nu snakker om, at vi snakker om firmajobs i showet. Der er jo, hvad vi to kender som dagens mand-joken med turen i Viborg. Ja. Så er det der, jeg har set dig før. Der skal råbes. Det skal den råbes. Det er jo ikke noget, der er sket for mig, Rasmus. Nej, det er min historie. Det er en historie, du fortalte mig i processen. Kan du, det er lidt en akavet forspørgsel, kan du uddybe den historie, men kort? Ja, altså der er det, at jeg optrådte med stand-up fra cirka 2009 til 2013-14 stykker, og midtvejs får jeg nogle omveje etableret en kontakt til en manager, som hedder Sean, verdens største idiot. Jeg elsker den historie. Han booker mig ud til nogle jobs. Han signer mig og en af mine kollegaer på det tidspunkt, der hedder Patrick. Og vi bliver booket til et julefrokostjob i Viborg, i en lille landsby uden for Viborg. Mm. Og vi tager afsted, og det er meningen, vi skal køre i toget over, så skal vi optræde 10 minutter hver, et kvarter hver, undskyld, og så skal vi køre hjem med vores manager, som også er til det arrangement. Og vi dør begge to på vores røv, og vi er overhovedet ikke velkomne. Vi bliver nødt til at sidde ude bag scenen, det er midt i december måned. Det var stive håndværk, ikke? Jo, præcis, det var rædselsfuldt. Og det er mig, der laver dagens mand-joken, og der er en håndværker. Jeg kan tydeligt huske det. Et langbord, jeg står op på en stor scene, rigtig gode forhold faktisk. Dem var der ikke noget at sætte på. Og der er sådan en langbord, og de kigger nærmest slet ikke på mig. Og jeg laver den her joke, og så rejser ham her så bare op, og han har svært ved at holde balancen, så stiv er han, ikke? Og hele salen eksploderer bare. Derfra der var det bare tabt. Og det ender med, at chefen for det her håndværkerfirma, han overtager ligesom hele showet, vandrer op til mig på scenen, tager mikrofonen ud af hånden på mig, og begynder at stå og lave landmand, knipper, køer, jokes. Og salen elsker ham bare. Og så slutter historien egentlig der, men der er en lille krølle på, at da vi skal køre hjem med vores manager Sean, der sætter han også af på motorvejen lige ud fra Brøndby. Ja. Så det var rigtig hyggeligt. Ja, skøn historie. Det var der, jeg fandt ud af, at det var stand-up, det nok ikke var noget for mig lige på det tidspunkt. Jeg synes, det er sådan en god historie, og jeg tænkte, det der med dansk, det kan man godt lige bare flytte ind som en sætning. Og det gav du mig erbødes lov til. Jamen, det var egentlig meningen, at du bare ville bruge den som sådan en åbner til et eller andet job, du havde. Ja, præcis. Og så lige pludselig, det virker godt. Ja, det virker godt. Det er da god. Den passer da ind i den med jobsen, ikke? Og så var den lige pludselig bare en del af showet. Jeg havde en tanke om, at det måske ikke passer så godt, fordi det er jo mange år siden, der var sådan var dagens mand med bøsser, og din historie tager også sådan udgangspunkt i, hvad var det, 2011-12 stykker? Ja, det er noget af den stil, hvor folk som Gustav, nu siger jeg, kom frem, de sprang ud måske. Altså ligesom... Sprang ud i os alle sammen. Ja. Ja. Nå, ja, det var, så det er min traumatiske historie, og jeg har været til psykolog lige siden. Nu over til min. Ja. Vi spoler tid tilbage, Nikolaj. Ja.
til en 13-14 måneder siden, 12-13-14 måneder siden, ja, da du får idéen til showet. En gang i sommeren 17-agtigt. Ja. Det kom så lidt af, jeg var faktisk stoppet med stand-up. Det kom så lidt af hele Aarhus Randers ting, hvor det fandt ud, der var stand-up ikke noget for mig. Det var min Viborg-historie, kan man sige. Og så flyttede jeg hjem, og så gad jeg ikke rigtig optræde. Skrev stadig en masse små ting ned og sådan noget, men jeg var aldrig rigtig ude på mics. Og der var en periode fra sådan noget, slutningen af 16 til næsten midt i 17, hvor jeg kunne optræde 3 eller 4 gange. Fordi jeg var stadig komiker, jeg gjorde bare ikke rigtig noget ved det. Og så havde jeg tilmeldt mig DM i stand-up for 3. gang. For ligesom, den her gang var det ikke engang for at prøve lykken, eller for at gå ind med nogle forventninger. Men det var ligesom bare for at sige, okay, det er 5 minutter, det er comedy show, der er fyldt. Det, og vi er i 2017 her? Ja, 2017. Det bliver god aften. Og så havde jeg bare tilmeldt mig og ikke tænkt mere over det. Og så et par dage op til, så tænkte jeg, okay, jeg er nødt til ligesom at lave et eller andet. Og så snakkede jeg med min god ven Mohammed, som sagde sådan, hvad skal jeg lave? Nå, du kan lave den og sådan lidt. Og så har vi snakket frem og tilbage i telefonen, og så kom vi sådan begge to op med sådan lidt et hvad jeg sådan egentlig helst vil kalde en meta-idé, hvor jeg vil forklare, hvad stand-up var ud fra de jokes, vi havde valgt. Mm. Fordi der var sådan en pæn diversitet i de jokes, jeg havde valgt til de 5 minutter. Så det ville ligesom bare pakke ind og sige, okay, i stedet for den her pick-joke, så ligesom sige, alle har en pick-joke, det har jeg også. Og så kører den på den måde. Og det var så, hvad der var startskridtet til flipboard-biden, guiden til stand-up, som man så i showet. Den blev født der, den idé? Den blev født der, og jeg lavede den også for allerførste gang til DM stand-up, og jeg gik selvfølgelig ikke videre, fordi jeg er lort, men også fordi jeg havde skrevet sådan hele flipboard-biden på papstykker. Ikke særlig godt, og jeg havde ikke noget stilte på, så det stod på en stol, så det var ikke alle, der sådan lige kunne se det, og plus at det måske, altså det er jo meget nyt. Det var meget nyt, og der er, jeg tror den var. Det kan enten gå 2 veje, ikke? Enten så kan du vinde helt vildt meget på det, fordi det skiller sig så meget ud, ja. Eller så kan det virkelig bare være mørkt, fordi publikum de sidder ikke og forstår det, ikke? Mm. Og det var nok mest der vi var. Altså sige, ud af de, hvad er der måske 10-15 slides på den endelige bid, der har vi måske haft 30 op at vinde. Ting som skamløs selvpromovering og så jokes på det. Den har vi fjernet, fordi nej. Det passer ikke lige ind, det var ikke lige så sjovt. Så, og det var sådan, hvis du siger, 60% af det, jeg optrådte med til DM stand-up, er også med i den endelige bid, bare ikke, bare sådan lidt ændret, ikke? Mm. Men det gav mig sådan lidt gnisten tilbage, og tænkte, okay, det her, det var fucking sjovt at sidde og lave. Nu giver vi den fuld smad i et års tid. Jeg prøver lige at lave det show, jeg altid har drømt om. Jeg har altid drømt om at lave et show. Jeg har vidst i 4-5 år, at mit første show, det skulle hedde Jokes. Jeg synes, det er en røvfed titel. Fordi det siger alt, det siger også intet. Du kan gemme alt bag det, og så gemme det sådan en lille historie. Og så i takt med, at jeg arbejdede sådan fokuseret på det her projekt, så blev jeg også bedre og begyndte ligesom at få. Det var da jeg fandt ud af, at jeg er fucking god. Ej, det, der er et tema for det her kommentarspor. Ja, ja. Det er, at jeg er fucking god. Ananas og juice. Så det, Hvem er egentlig den første, som du fortæller om showet til? Hvem er den første, du lufter ideen for? Det var Morten, som også var opvarmer på turen. Morten, hvis du ved, hvem det er. Fantastisk, fantastisk mand. Danmarksmester i tryll, nordisk mester. Og fucking grineren stand-up-kunge. Som bliver ked af det, hvis han ikke får en top 10 placering til verdensmesterskaberne i tryll i Canada. Ja. Han er fandme god. Og så god er han. Altså, han er virkelig god. Vi skulle så på en open mic i Vejle, sådan der om sommeren. Skønt sted, open mic i Vejle. Der er skidt til hen. Hvor så sidder vi nede ved åen i Vejle, og jeg siger, okay, prøv lige at høre. Jeg vil gerne lave et show, inden du siger noget. Her er det koncept, jeg har tænkt mig. Så det skal være et show, der hedder Jokes om Jokes, om en rejse gennem hele stand-ups verden. Og Morten var sådan meget, ja, jeg hører, hvad du siger. Som ligesom, det tror jeg ikke, du kan, men jeg kan godt se, hvad det er, du vil. Og så var det jo sådan egentlig bare det. Ja. Det var sådan, der var en, der ikke sagde, at jeg var en idiot, så gør vi det. Det var nok til mig. Der var god opbakning rundt omkring for din nærmeste. Der var opbakning i en pæn grad, ja. Ja. Okay. Det var også kort derefter, at jeg hørte fat i dig, hvor jeg tænkte, okay, det er noget manus, vil du være med over, det bliver skide fedt. Jamen, det er faktisk åndssvagt, fordi jeg kan godt huske, hvornår jeg fik din besked. Mm. Hvor jeg var henne. Det vi havde ikke snakket sammen i et stykke tid, et par år efter du var stoppet med stand-up. Nej, jeg var ude med min søster og min niece
ude på en legeplads ude i Gladsaxe faktisk. Meget godt. Ja. I don't know. Det var den sidste dag i hendes sommerferie, i Niesens sommerferie. Mm. Og så tjekker der den der besked ind, og så kan jeg huske, det vil jeg gerne, fordi du spurgte egentlig bare, jeg skriver det her manus, vil du kigge på det og komme med et par noter? Det var ikke meningen, at jeg skulle være så meget inde i processen, men så sidder man her næsten et halvandet år efter. Ikke? Og snakker om, hvor god jeg er. Det er fantastisk. Skønt proces, vi er ude. Jeg er meget tilfreds med den. Så starter arbejdet så med at lave jokes. Der skal laves plakat, der skal laves turplan. Der skulle fandme fart på den lige. Der skulle laves lister over, hvilke jokes der skulle med. Du havde et kæmpe bagkatalog. Havde lavet en storyline. Mm-hmm. Hvordan griber du det an? Altså, hvad er det første du kaster over? Altså, først og fremmest, så havde vi et koncept fra start af. Jeg vidste, hvad showet skulle handle om, og vi havde også et gæt på, hvilke bider og jokes kunne der være i løbet af showet. Det, der endte med at være i showet, det var måske kun 20% på det tidspunkt, hvor det ligesom passede fint ind. I forhold til alt det andet, det var mig, der sådan satte turen op, og det er super svært at en kende underligt at skrive ud til spillestedet sådan et hej. Vi laver et show, og vi vinder af mig. Vi har mig. Det var fedt. Ja. 5 stjerner skal jeg have. Jeg kommer med min rygsæk. Kan I stille mikrofonstativ om? Ikke? Og det var det gik overraskende godt. Jeg fik lidt hjælp af en fyr, der hedder Tim Borg, som også sidder med noget comedy og noget eventplanlægning, og tænker sig, at han er også rigtig, rigtig dygtig. Og han har ikke været decideret med indover, men han svarede på alle de dumme spørgsmål, jeg havde, som hvor mange procenter skal de have, hvad er en typisk aftale. Og de fleste af de steder, vi var ude, der skulle jeg ikke betale et konkret beløb. Der var det bare, okay, vi deler billetindtægterne, så sætter I op, jeg kommer med show, det bliver skide fint. Ja. Og vi fik sat en til 13 shows op, og det gik rigtig fint alle steder. Ja, altså man skal ikke tage fejl af, at du har lavet alting selv i den her proces. Altså du har selv booket stederne, du har selv lavet turen, fundet datoer, haft kontakt til spillestederne. Andre, når de gør det, så har de stort management i ryggen, der sørger for det, så komikeren eller den optrædende kunstner kan koncentrere sig udelukkende om at pille sig selv i navnen. Ikke? Ja. Men her har du lavet det hele selv, også det praktiske. Hvordan har det været og samtidig med at skulle skrive en teamshow? Det har været travlt, men ikke decideret umuligt, fordi jeg er rigtig god. Og nu stopper det! det var meget dobbelt konfekt, kan man sige. Fordi ja, der skulle altid være et vist fokus på showet, men der var også nødt til at være styr på bookestedet, have alle kontakterne, have aftalerne, finde ud af, okay, hvilke dage passer ind, og det er også en større puslespil, ikke? Men jeg sideløbende med min studie, der sad jeg også bare og lavede kun det. Hvis jeg ikke var på mics eller i skole, så sad jeg og lavede det, ikke? Og igen heller ikke at tage fejl af, jeg har fået rigtig meget hjælp fra en masse dygtige mennesker, dig blandt andet, men også folk som Mathilde, jeg kan jo Vesterhæv, der under skud. Jeg ved ikke, hvordan hun udtaler det. Jeg ved godt, hvad hun hedder. Hun lavede plakaten, og det må have været en rigtig lang proces for hende, fordi jeg vidste ikke helt, hvad jeg ville, og hun havde en masse gode idéer, fordi hun er fucking dygtig, men jeg var meget sådan, kan du ikke gøre det der? Nej, det der, nej, det der. Og det er svært, når man bor lidt væk fra hinanden, og ikke sidder med det på bordet foran en. Så der er rigtig mange typer som Mathilde, der også har givet en hånd med i det henseende, og det har jeg været rigtig, rigtig glad for, fordi så var det ikke bedre lige så fint uden dem. Så glad for, at de har været med. Ja. Så. Bare lige hurtigt plakaten. Mm. Det er dig, dit ansigt. Ja, så, det er et godt ansigt. Det er gode ansigt, ikke? Og så regnbuefarver. Ja, vi har lavet mit ansigt tyndere. Det vil jeg gerne indrømme. Det vidste jeg ikke. Nej, I know. Hvorfor siger du først det nu? Det skulle ikke frem. Så er der også en funktion i Photoshop, der gør, at man kan smile. Det er ikke kun kvinders bryster, man gør større. Eller nej, det er også min. Eller en. Det kan man bare ikke se. Baggrunden, det er altså egentlig så vil jeg gerne have sådan en helt farvet backdrop. Det er vel meget specifikt. En kunstner, der hedder Blau, ikke dem Blau, men tre Blau, har lavet et nummer, der hedder Alive Again, hvor coveret var sådan helt vildt farverigt og meget, meget flot. Og jeg tænkte, det skal mit ansigt være på-agtigt. Og så snakker jeg med Mathilde, som var lidt, nå, kan du lave det? Og jeg siger, kan du lave det? Og hun er meget sådan, nej, køb et backdrop fra Kina, så tager vi nogle billeder foran det. Sådan, ja, jeg fik. Så fandt jeg det der med lidt farve på, som lignede nogle brædder. Og så der var mange af mine fotografvenner, der var sådan lidt, hvad? Hvor har du fundet det henne? Og sådan, det er bare noget, der er blevet malet på. Okay, hvad det er fra Kina? Det er fra Kina, ja. 80 kroner. Ligger nede i kælderen nu. Og det var sådan en masse forskellige farver, og det da min far så den, så sagde han, tillykke med show. Er det noget med gay pride, eller hvordan?
Så igen, stærk opbakning fra start af. Er der noget, du prøver at fortælle mig her, søn? Er der, ja. Jeg har købt en billet til mit show. Ja. Så der var ikke nogen tanke anden bag, end at det skulle være noget med en masse farver. Mm. Og det synes jeg også, scenografien på det endelige show bare præg af. Ja. En scenografi, som vi wingede lidt på dagen. Vi har ikke råd til stor opsætning, så det var sådan, vi leger lidt med lysene, vi rykker lidt rundt på scenen, det bliver skide fint. Men det også det show skulle handle om, at det bare var jokes som helhed, ikke? Historien skulle stå for sig, det var ikke... Ja, lige præcis. Ja. Du havde jo egentlig en okay turné. Ja, det var en... Hvor mange steder var der på turen? Der var 10 steder til at starte med, og så kom der 3 ekstra på lige inden Bremen showet, fordi der var... Der havde været en lille pause imellem. Der var efterspørgsel. Ja, der var lige en måneds pause. Vi sluttede sådan den rigtige tur i slutningen af marts, og så havde vi lige 3 shows i maj inden på henholdsvis Christiania, Vejle og Stenløse. Og så det tænkte jeg, det er en fin ting. Så lavede vi nogle ekstra datoer, det var rigtig hyggeligt. Også lige at få banket showet og rusten af igen. Mm. Fordi altså hele showet var jo færdigt i januar allerede. Og så sådan lidt løbende justeringer, tænker jeg, men man løber... Man kører hurtigt død i at sige de samme ord hele tiden. Ja. Der var på et tidspunkt, hvor jeg var lidt bekymret for dig faktisk, fordi du var... Når vi sås, eller vi... Der var ikke så god, nej. Ringedes... Nej, altså når vi sås privat. Ja. Så, eller når vi ringede sammen efter show. Du var så deprimeret. Du var... Jeg gider ikke det her lorte show mere. Jeg er så træt af at sige de lorte jokes. Jeg var lidt bekymret, men så kom... Du er ligesom tilbage på sporet, den der månedspause, du havde, og så med de 3 shows i Stenløse, Christiania og Vejle, og så kulminationen på Bremen. Jeg vil sige, det peakede ret hurtigt på turen, og så det der ekstra shows, der ramte vi bunden, det var i Vejle. Og det, til jer, der var i Vejle, I var skidesøde, meget tålmodige, det var meget, meget fint, men det var mig, der lavede en hel masse små fejl, ikke bare på scenen, men også op til. Og det fungerede sgu ikke rigtig skide godt. Og det var sådan, hold kæft noget lort. Men så i stedet for at give op, så satte vi os ned i en dag eller to, og gennemgik det hele. Og ligesom, okay, hvilke justeringer kan vi lave over det hele, for det bliver endnu bedre. Ja. Og det tror jeg kun var sundt, at have et lorteshow. Og det er jo en af de ting, jeg har taget med mig videre i processen med alt det her. Ligesom at sige, okay, ros, det kan du ikke bruge til en skid. Find ud af, hvad der var dårligt, og prøv at vende det til noget. Vi fik ligesom sparket et nyt liv ind i materialet og ind i dig, ved at lige at justere på nogle af dem og lige tilføje nogle ting og lige sige, jamen spil noget mere her, vær gladere her. Ja. Og hvis vi kigger på det med toastbiden, for eksempel i Randers, den havde jeg at lave, fordi jeg synes ikke, den gav så meget, eller sådan, ja, så sjovt synes jeg heller ikke, det var. Men så fik vi lavet et par act-outs på, jeg skulle liste mig lidt rundt, råbe toast ting og sager, og så var det lige pludselig rigtig sjovt at blive en rigtig, rigtig stærk bid. Ja. Så det var et godt stykke arbejde, vi fik lavet der lige et par dage. Ja, kæft, du var god. Ja, der var jeg god der faktisk. Du var okay. Men, ja, bedre end okay. Nu synes jeg, vi skal dykke ned i selve showet, fordi tiden iler, og jeg synes, vi skal gå ind i detaljerne i de enkelte bider i showet. Så hvis du ikke har set showet, så er det nok en god idé at gøre det nu, tænker jeg. Eller stop, måske. Stop nu. Stop. Se showet. Stop. Farvel. Vi høres ved. Velkommen tilbage. Det er derfor, vi sidder og snakker nu. Jeg har altid været vild med kommentarspor på stand-up-DVD'er og sådan noget, men jeg synes aldrig, der har været en grund til, at man skulle se hele showet samtidig, og så står jeg just der op og ned på volumen og sige, der var jeg god. Så gør vi det bare her hele tiden. Ja. Jeg vil gerne lige læse en lille et par linjer op, som jeg har skrevet om showet. Mm. Er det et digt? Det er et haiku-digt. Nej, det er bare skrevet med et glas whisky. Jeg holder lige på en joke. Bare fortæl. Yes, showet handler om din vej til at lave showet. Du tager os med på rejsen fra da du debuterer som stand-up-komiker, og så frem til at du beslutter dig for at lave showet. Der er tydeligt metalag i showet, da du taler meget om din stand-up, har jokes på livet som komiker, og du viser sågar publikum et lille hjemmelavet dia-show, hvor du afslører forskellige joke-teknikker. Ja. Hvorfor valgte du at lave lige et show netop om det her emne, altså om din vej til fra du debuterer til... du laver showet. Hvorfor skulle det handle om det? Hvorfor kunne det ikke handle om andre ting? Jeg vidste ikke, om det kom til at handle om hele processen. Tanken var egentlig bare det, at jeg tog til Aarhus for sådan at prøve at være rigtig komisk, leve drømmen, og det gik rigtig skidt, og så vendte jeg hjem, og det tænker jeg var lidt det, showet skulle handle om. Måske lidt det med at flytte hjemmefra, lidt det med, at hvordan det var at leve på egen hånd i en anden del af verden, Jylland. Og...
Og det blev så bare til, okay, hele historien, og det passer også med titlen. Showet handler om jokes, og mit liv med jokes. Mm. Så det var bare en del af processen. Men det er sådan en klassisk så hjem, ud, hjem, historie. Meget klassisk. Put berettermodellen på, det passer det hele til. Og det, der var du god også med det. Det var rigtig fint. Jamen, jeg er god. Ja. så ja, det skulle handle om jokes, for det er noget, der har stået mig nært de sidste 8 år. Fordi det var en identitet, jeg tog på mig. Jeg debuterede i 2010 med stand-up som 15-årig. Og der... Jeg var der på din debut, faktisk. Ja, også den. Det og... fantastiske, legendariske Café Just, ja, på Islands Brygge. Det gider jeg ikke snakke om. Og det var sådan lidt, okay, jeg har optrådt stand-up, jeg er stand-up-komiker, det holder jeg fast i, det er en 9. klasse, det er hvem jeg er nu. Og så, det var egentlig bare noget, der skulle have været en engangsforestilling, men de søde mennesker på Just sagde, kom tilbage næste uge. Jeg siger, jeg kan ikke nå at skrive noget nyt. Så siger, det er lige meget, bare kom alligevel. Mm. Og så tænkte jeg, okay, så er jeg komiker nu. Du har altid skrevet meget nyt. Ja, altså, altid. Det er også min oplevelse fra... Min helt rigtige debut var jo sådan en halv time show foran nogle klasserne på en lejerskole et år inden, allerede i 8. klasse. Og det gik godt, men det var fordi, de vidste, hvem jeg var og hvad jeg snakkede om. Mm. Der var nogle fælles referencer. Ja, præcis. Og, ja. Det var meget med læreren og bacon i hjemkundskab. Ja. Hvis vi kigger på showet som helhed, ikke det i 8. klasse, men jokes på brænden. Hvad synes du så var den værste bid? Altså, jeg var træt af toast-tingen. Ja. Fordi den var irriterende at lave. Jeg var rigtig træt af flipboard-tingen, fordi det er noget lort at arbejde med rekvisitter. Hver gang der var noget, der skulle ud og laves om, så skulle jeg ned i BOAD og købe et nyt stykke pap. Vi kommer tilbage til flipboard-biden. Ja, okay. Den kommer vi til at tage en længere snak om. Men, hvad skal man sige? Ja, det var nok den der toast-ting, den havde jeg. Ja. Men man har arbejdet intenst med alle de forskellige bidder over perioder. Det er også svært at sidde og sige, hvad den værste. Altså, det er det samme som det kan sige, være slemt på mange måder. Det er altså fordi der kommer et efterfølgende spørgsmål. Hvad synes du så var den bedste bid? Det er jo ligesom at spørge, hvilken af dine børn kan du bedst lide? Hvilken af dine børn kan du mindst lide? Hvad for en skal jeg bare i affaldscontaineren, ikke? Jeg tror det jeg bedst kunne lide, det var hele showet, hvordan det altså man kan godt, jeg har lagt nogle bidder op på YouTube af showet. Det er sådan, det fungerer okay for sig, men hele showet som helhed, det er bundet rigtig, rigtig godt op, og det er nok det, jeg er gladest for. Den bid, der hedder alle 65 minutter. Ja, du havde jo også en del af materialet, inden du gik i gang, ikke? Ja, jeg tror, historien med Ymit, den havde vi, men kun op til færgen. Så havde jeg ikke skrevet videre på det. Så bare sådan, okay, slut der, folk fra Sjællands Odde er nogle fuckhoveder. Ja. Men så sagde jeg, okay, det kan godt bruge historien. Og så prøvede jeg at skrive lidt videre på det, og det... Endte som sådan en, det var ikke et decideret stand-up-stykke, men mere sådan en lille, lidt helt teater, teatralsk-agtigt med, nu sætter vi os på stolen, nu er vi triste, alt er lort. Men jeg synes også, at vi har været meget gode, vi er skide gode, til at prøve at ikke sige, kig dit hele dit bagkatalog igennem, for at se, hvor kunne vi finde noget, og så sætte det ind og sidde og klippe klistre. Ja. Vi har også været meget bevidste om at sige, prøv at der skal skrives noget nyt til det her, til, for at historien giver mening. Ja. Så meget af det er genbrug eller fra dit gamle bagkatalog, men der har også skrevet meget nyt. Altså, det er jo næsten en 50-50, ikke? Jo, men ikke decideret opdelt, hvor man siger, okay, den her bid passer der, den kan sidde sammen. Det er mere sådan, okay, her har jeg 2 one-liners fra 2011, jeg skrev på Twitter. De passer ind i biden om Randers. Ja. Så det er sådan lidt lappet, og det er igen også, hvorfor det hedder jokes, fordi det handler om de jokes, jeg har skrevet ind, som det passer. Det er lidt en reference til dem, der har fulgt dig lige siden, måske, ikke? Altså, det er... Ja, alle 4. Ja, præcis. Skud ud til... Hej, mor. Nikolaj Frederik og... Åh, fanden hedder den sidste. Jeg tror, det begge hedder Frederik. Det er lidt ærgerligt, når der er 4, du ikke kan huske dem. Ja, jeg tror, det er 3. Men I ved, hvem jeg er. Ja. Undervejs laver du laver nogle testshows undervejs, ja, hvor at der bliver prøvet af på livløs. Okay. Det første testshow jeg er med til, det er i august, september måned. Ja, 1. september. 1. september. Det var det allerførste, hvor vi prøvede, at jeg skulle lave en hel time. Ja, og jeg skal op, og du spørger mig, vil du ikke lige lave 5 minutter? Jeg går op og laver 5 minutter, dør på min røv, ja. Præsenterer dig. Du gør det godt. Ja, jeg er god. Ja, vi går derfra, og jeg er godt tilfredse. Jeg græder lidt indvendigt. Ja. Men du er tilfreds, du er skide god. Og, men der kunne jeg mærke, at okay, vi kan godt det her. Hvis det var gået dårligt der, så kunne det være, at vi havde droppet det hele. Mm.
Men det var også en af de første gange, du skulle prøve at lave en time, ikke? Ja, jeg havde på sådan nogle firmajobs, prøvet at lave 45 minutter, men det var også, hvor jeg lavede alt, og også en del impro og sådan noget. Og her, der havde jeg sådan virkelig forberedt mig længe på, okay, nu skal vi lave det. Og showet varede 60 minutter sharp. Og det var der, hvor vi også fik sat showet i rækkefølge, eller fik sat de forskellige bidder i rækkefølge med, hvordan... Hvad skal komme efter det, og for at se, om det kunne bære overhovedet. Og det viste sig, det kunne det godt. Ja. Siden er det testshow 1. september nærmest blevet sådan en reference for os, i at sige, dengang gik vi derfra og tænkte, det er godt det her, det kan godt lade sig gøre, nu hader vi det. Det var rigtig, rigtig skidt faktisk. Ja. Jeg lavede flipboard-biden uden at have flipboardsene med. Ja. Jeg stod jo bare og læste den op fra en bog og tænkte, okay, så her er en obligatorisk pick joke. Og du lavede du havde en hamsterbid. Og du Den der var Sephora-biden, som vi så udgav inden showet, men som blev helt kortet, fordi relevans. Ja, og det blev gjort endnu skarpere og endnu mere. Præcis. Ja. Du starter showet med at præsentere dig selv som Nikolaj Wulff. Ja. Og laver den sådan lidt tragikomiske sammenligning med dit efternavn, som også er navnet på en anden dansk stand-up-komiker, Michael Wulff. Ikke? Og kombinationen af dit fornavn og efternavn, det er altså også navnet på en bueskyt. Jeps. Med K og J. Ja. Vinder af DM i Herre Recurve i 2013 og 14. Jeg har lidt fornemmelse af, fordi det er, da jeg kom ind i projektet, så er det den absolut stærkeste bid, du har. Ja. Og jeg fornemmer, at den er sådan, der er lidt noget sørgmodigt over den bid. Ja, det er pisse irriteret. Der er et tragikomisk lag i den, ikke? Mm. Og det vælger du at åbne showet med. Ja. Du vil ikke have lukket på det, selvom der er callback til sidst til bueskytten. Men hvor stor er den joke af dig som komiker? Altså, hvor stor en del af den? Jeg tror, det var det første, jeg skrev sådan decideret til showet, lige efter DM-ting, hvor jeg tænkte, okay, det der var en præmis, jeg altid har haft liggende, det vil jeg gerne prøve at skrive noget på, og det gik ret hurtigt hen og blev en af mine aller stærkeste bidder. Det er måske en af de jokes, hvor man, en bid, man har skrevet, hvor man sådan, nu er jeg ved at lære det her, nu ved jeg, hvad det handler om, ikke? Præcis. Hvor man har fat i et eller andet, ikke? Og det der så var den stærkeste bid, gik hen og blev sådan 5 minutter sådan lidt mere kedelige åbner til showet på Bremen. Hvor det er ikke sådan lovklaskende sjovt, det er mere bare sådan en, okay, nu er rammerne sat, nu ved vi, hvad det handler om. Mm. Her er historien, værsgo. Ja. Du er stadig i gang med vi er tilbage i showet, du er stadig i gang med at præsentere også for, hvem du er. Og du kaster ud en bid om din sådan skolegang, på både gymnasiet, der blandt andet omhandler den voldsomme popularitet, du oplever. Ja, det digtede jeg. Da du svarer på et tweet, som Nordjyllands Politi har sendt ud. Ja. Men alligevel oplevede du at gå viral på det tidspunkt. Hvor mange likes fik det? 10.000? På første dag. Ja. Det var sådan, jeg havde postet samme joke dagen inden, bare uden at politiet havde svaret. Det fik 50 likes på Facebook. Det var meget tilfreds med. Jeg havde 600 i alt på det. Men det var også en bid, vi havde lidt svært ved. Fordi der kom et ekstra krølle på, at vi skriver netop om, vi digter, at du blev populær. Mm. Så der kommer noget act out i, at du hvad er det, du siger? Du siger, at du kommer på skolen. Jeg kan også skrive konfetti ned og ballon, og folk er ellevilde. Det, der egentlig skete, var, at Emil fra parallelklassen havde set det og sagde, nice. Det var det. Ja. Men der fik vi ligesom digtet videre på, og fik nærmest fremstillet sådan lidt dokumentarisk, selvom at det ikke var det, der skete i virkeligheden. Ja. Sådan er det med alle bidene. De tager udgangspunkt i noget sandt, og så har vi bare fucket det hele over. Ja. Hvordan har du udvalgt de enkelte episoder af dit liv? Fordi det er jo meget fra, du er 15 år, til at du er 23 år og står på Bremen. Det er alle komiker Nikolajs højdepunkter. Ja. Jeg har jo oplevet mange andre spændende ting. Det er personaen Nikolaj Wulffs højdepunkter. Ja. Simpelthen. Yes. Altså. Der er ikke mere på det. Det er sådan, mit alter ego. Slim Shady. Hvad kunne du godt lide med den bid om det tweet? Fordi den var jo også allerede en del af... Det, jeg allerbedst kunne lide, det var, da jeg var på Bremen, som det var mit show, min hjemmebane, folk, der var der for at se mig specifikt, der sagde jeg, så lavede jeg det der med Nordjyllands Politi, så var der folk i salen, der var sådan, ja, jeg ved, hvad du snakker om. Mm. Det synes jeg var fedt, at man 5 år senere kunne stå sådan, der er folk, der kan huske det. Ja. Kom der ikke en opfølger på det her? Jo. Da det var 5 år siden, så delte jeg lige igen på Twitter og skrev, tak til Nordjyllands Politi, vi peakede der. Og så havde de, så svarede de mig og sagde, hej Nicolaj, dit tweet kan vi godt huske. Og så havde de sat tweetet ind i politiets medarbejdere håndbogsmanual om gængs brug på sociale medier. Det er ret skarpt. Du har været med til at opdrage på det danske politis færden på de sociale medier. Det synes jeg er da godt. Jeg står inden for alt politiet gør nu.
er min skyld, det hele. Så det er din skyld, de lukkede Storebæltsbroen. Okay. Ja. Okay. Vi sender bare regningen. Ja. Du har en længere bid af de show om, og som nærmest er rent storytelling, krydret med jokes om, at du er på et besøg i Esbjerg. Ja. Men før det, så springer vi til, at første vendepunkt i showet er, at du tager til Aarhus for at forfølge drømmen som komiker. Og der kan jeg huske, at vi prøvede at skrive nogle jokes på din hverdag i Aarhus. Ja. Det blev bare aldrig rigtig sjovt nok. Nej, du var ikke rigtig tæt på ideen, selvom at jeg prøvede virkelig det. Virkelig, ja. Men det var også det, ideen med showet var i starten. Altså, det kunne man godt snakke om, men så hellere snakke om stand-up og historier. Fordi ideen med showet var egentlig også, at det skulle være byer. Ja. At vi skulle, det var nærmest en det lejede vi også med. Det var en road movie, ikke? Præcis. På et tidspunkt var der også noget med, at der Helsingør, skulle, Aarhus, Randers, ja, København, at der skulle stå, hvilken by du nu var i, at du skulle ligesom hen og bladre på det her flipboard, og så skulle der stå Aarhus. Ja. Men den idé, den droppede vi. Men Aarhus-biden blev mere om, at du lærer at blive komiker på den hårde måde, du får hår på brystet. Ja. Og så fortæller du om den her oplevelse i Esbjerg, som er en rigtig... Ja, vi valgte, i stedet for at snakke om, hvor lort mit liv var i Aarhus, så valgte vi at snakke om, hvor hårdt Nicolai Wulffs liv var som komiker i Jylland, hvis jeg på den måde. Og hele Esbjerg-tingen udspringer sig fra en sand historie, hvor der er dele af historien, der er sand, som ikke er jokes. Og der er også en del fra episoden, i virkeligheden, vi har måttet cut fra, fordi det var simpelthen ikke sandt. Morten han sagde sådan lidt, nå, men jeg kan sådan trylle, og, sådan, og så sagde han... Nå, vi kan også trylle mig og drengene ned på bodegaen. Vi spiser med noget glas, og bare tykker det, ikke? Og lader noget ild. Det er bare sådan noget, vi gør, ikke? Esbjerg. Ja, og det er sådan, ja, det lyder da for vildt, men det kan jeg jo ikke sige på scenen. Det er der ikke nogen, der tror på. Nej. Men det der med, han kunne ikke finde sine briller, og han var helt uha panik, og han sagde, spis noget dansk pizza. Han, idiot. Ja, han var skidesød, men både mig og Morten var lidt skræmte. Han var meget en type, som... Jeg synes stadig, det er vildt, at han kunne... Altså, han var ikke lige blandt de 100 mennesker, der var inviteret, men han kunne stadig godt gøre dem en tjeneste. Det synes jeg var ret vildt. Ja, i at transportere jer fra til og fra stationen. Ja. Og det var et rigtig godt show, sådan noget. Men hvordan... altså, hele den her bid, det er faktisk en af de første dokumenter, du sender til mig, som du har skrevet. Ja. Og det er jo... der var sgu ikke særlig mange gode jokes i. Nej, men... Første gang, jeg lavede den, jeg testede den på en mic i Odense, så det gik dårligt. Men den havde, historien havde et eller andet interessant. Ja, det passede ind, ikke? Ja. Hvad var det, du synes, den historie, den kunne? Altså? Giv et indblik i komikernes, ikke hverdag, men hvordan det er at være komiker. Igen, at det passer til showet. Og... Man ved aldrig, hvad man kommer ud til. Nej, præcis. Igen, din Viborg-historie. Jeg tror også, det, for mig som komiker er det super interessant at høre andres skrækhistorier. Og så tænker jeg, det kan jeg godt prøve at dele med publikum. Det er jo sådan noget, komikere, de godt kan lide at dele med hinanden, ikke? Ja. Det er jo noget, som oftest kan få voldsom grin frem i backstage-lokalet, ikke? Når man fortæller om sin latterlige julefrokoster, ja, eller konfirmationer, eller... Altså, du kan ikke fortælle dine jokes noget backstage, det er folk pisse ligeglade med, men alt andet, det kan de godt lide. Hvordan har du blevet troet på livet, og at, hvordan en chef, han gik op og tog din mikrofon og begyndte at fortælle landmandsjokes, ikke? Ja. I den her Esbjerg-bid, den fungerer jo egentlig ret godt på turen. Ja. Morten, han havde den. Ja. Helt vildt meget. Men var det ikke, fordi han blev kaldt tryllekunstner i biden? Ja. Det er utroligt. Fornærmet. Ja. Jeg er kunstner. Ja. Jeg er ikke tryllekunstner. Men, Så, den er jo på plads, og du laver den gennem hele turen. Men så lige inden, det er næst sidste. Ja, ugen inden. Ugen inden. Måske inden sidste testshow. Ja, inden, Stenløse. Lige inden på dagen, inden vi havde show Stenløse lige inden. Så får du en idé. Ja, jeg tænker, jeg tager et par hurtige briller med på scenen. Og det virkede rigtig godt der. Så fordi jeg, ham her, fjolset i historien, han har hurtige briller, og han glemmer dem, og han ved ikke, hvor de er. Skud til Eva Valbjørn for at have hurtige briller liggende og tage med. Du er en stor idiot. Det virkede rigtig, rigtig fint. Jeg bestilte faktisk et par hurtige briller på nettet i den uge. Og de kom ind ad døren for 3 dage siden. Og jeg var sådan, har jeg købt noget til $8 i Kina? Så var det bare sådan et par grimme plastikbriller. Og så hvad fanden, det må være en fejl. Men der står mit navn på. Så gik der 2 timer, så sagde min kæreste, er det ikke, bestil du ikke dem til den der bid? Gud ja. De har været 4 måneder. Så nu har du et par hurtige briller. Nu har du et par hurtige briller. Ja. Til hvis du vil flytte tilbage til Randers. Lige præcis. Ja.
Så det var også noget, vi skulle kigge på. Vi skulle nærmest instruere den her bid nu, fordi der var et nyt element i det. Der var en rekvisit nu, vi skulle tage hensyn til. Ja, der skulle vi bare starte forfra. Ja, der var noget udklædning i den, ikke? Mm. Ja, jeg skulle gemme den bag på hovedet på en eller anden måde. Ja, det var godt, du ikke var skaldet, ikke? Altså, fordi, det er jeg også glad for generelt. Jamen altså, de kunne ligesom blive gemt op i håret. Og din, ja. du var lidt nervøs for, om folk de sådan sad og tænkte. Jeg sad og tænkte, ja, selvfølgelig vipper du dem ned lige om lidt. Ja, men det virkede sgu godt, synes jeg. Ja, det synes jeg også. Det var en fin sløjfe. Ja. Og så synes jeg, vi skal til at tale lidt om flipboard-biden. Ja. Fordi den, ja. Det er jo det, der sådan kreerede showet, og det, jeg har brugt suverænt længst tid på. Vi var. Ja, fordi der er nogle vanvittige udfordringer undervejs, ja, med stativ og. Først så var det bare papstykker fra en papkasse, jeg havde flået på, og sat på en stol. Det virkede ikke rigtigt. Så købte jeg stafeli, hvor jeg prøvede at sætte det på. Det virkede heller ikke rigtigt. Så prøvede jeg at putte huller i. Og så binde med noget ledning rundt om, så jeg kunne sådan flippe det på en eller anden måde. Baglæns, det gik heller ikke. Og så endte det med, at. Fordi jokesene virkede fint, men fordi det var så kluntet og lidt elegant at stå og fifle med alt det der, så fik det bare ikke særlig meget. Det var for akavet for alle. Mm. Og så købte jeg et. Det der så endte med at være. Det stod på. Det var i december. Sådan et stykke metalbord til 1400 kroner fra Holland. Og så det var sådan, okay, nu må det briste eller bære. Og det var 3 uger inden premieren, at jeg gav flipboard-biden et sidste skud. Sådan at, hvis det her ikke virker, så er jeg nødt til at finde på 7 nye minutter. Mm. Ellers er jeg fucked. Fordi vi var ude i mange. Mange ting, ja. Mange muligheder med det. Jeg var jo stor fortaler for, at jeg synes, at du. Skulle smide det ned i en spand. Ja. Altså, jeg havde 2 forslag. Mm. At enten have det på sådan nogle stænger, på et lille skilt, mm-hmm, og så stå ned i en spand, og så ligesom hive det her skilt op. Ikke? Ja, en lille flag. Ja. Og så havde jeg det bud med, da stafeliet gik i stykker. Ja, det, for det gjorde det også. Ja. Vi var til tætshow på noget HHX, Teknisk Gymnasium, eller Arnold. Åh, ja, Sukkertop. Ja, sted. Præcis. Hvor at du må stå og holde dem og ja, binde. Ja, det var ikke godt. Det var ret tilsvuldt. Det var ikke bare stafeliet, der gik i stykke. De der ledninger, der holdt slidesene sammen. Ja, det. Og der var gaffe over det hele. Ja, det var forfærdeligt. Og, ja. Men så var jeg også tilhænger af, at du skulle prøve at involvere en publikum til at holde de her papskilte. Den idé kunne jeg faktisk godt lide, men den var lidt risky. Der kunne ske alt muligt. Ja. Men, så er jeg glad for, at vi ikke gjorde. Men du endte op med den der metal. Ja, ting. Som så også endte med at være et stykke scenografi til showet. Mm. Så der kunne se, okay, jokes. Det er der skal ske. Ja. Det var lidt inspireret af ligesom alle trylleshows, comedy-trylleshows, jeg har set, hvor, okay, der sker ting på scenen. Ej, hvor spændende. Så kan man sidde der i salen en halv time inden show starter og sige, okay, hvad kan han bruge den til? Ja. Men, så var det så det eneste, der var på scenen. Men du var meget frustreret undervejs med det flipboard, fordi det gav altså nogle kæmpe udfordringer. Og der var jeg glad for, super, super glad for, at Morten han gad være med på det hele. Det var ham, der tegnede. Og skrev alt det, der stod på, fordi jeg fik lov til at tegne på 1 stykke pap, og så sagde Morten, det er simpelthen for grimt, jeg gør det. Og ja, det endte jeg med at være meget glad for, så skud ud til Morten. Og så et skud tilbage, for han, det ser folk nok på optagelsen, Morten varmede jo op, og så har han en ting med sæbebobler. Og så glemte han sæbebobletingen på vej ud. Så første halvdel af mit show, der ligger der nogle sæbebobler på scenen. Det er den lille blå ting, hvis du kigger efter der. Jeg tror ikke rigtigt, man lægger mærke til det. Nej, det gør jeg. Jeg er stadig rasende. Bare lige for at afrunde flipboard-tingen. Det er jo den idé, der bliver født til DM. Ja. I stand-up 2017. Men hvilke jokes var det, du ville pakke ind i det? Fordi du ville jo, det var jo noget, et metalag. Mm-hmm. Du ville jo vise de forskellige joke-teknikker. Hvilke nogle tanker havde du omkring, hvilke jokes du ville pakke ind i det, og hvordan du skulle præsentere hver enkelt slide? I starten var det bare at tage alle de sådan stærkeste one-liners, Twitter-agtige jokes, og så bruge dem som eksempler, og så ligesom pakke dem ind i forskellige kategorier. Mm. Og så var der andre åbenlyse ting, jeg ikke havde jokes på, som eksempelvis, der var et første slide, der hed, jeg er jo ikke single. Fordi det, der mange unge kunne lige fornævnt. Ligesom, hov, jeg er jo single. Og så snakker de om noget helt andet. De sidste par år har det været, jeg er jo ikke på Tinder. Ja, præcis. Ja. Og så kommer der altid slide efter, der hedder, jeg er jo ikke single. Fordi den der joke skrev jeg for lang tid siden, når nu har jeg fået en kæreste, men jeg synes stadig, den er sjov. Ja. Og det var, altså det er sandt, og det er sjovt set, men det var ikke noget, der fungerede på scenen. Det blev for meget. Mm. Mig, der står og var ikke single.
sur-agtig. Ja. Men du var fint tilfreds med, vi talte jo lidt om der skulle være nogle flere slides på. Ja. Vi snakker rigtig meget om længden og temperaturen, ikke? Som man siger. Ja. Og det synes jeg, jeg synes, det var et godt valg. Jeg synes ikke, der behøvede være mere. Og showets bedste joke, efter min mening, ja, er jo også at finde i den, ja, tid. Og det er jo, det er hård, ikke? Jo. Jo, okay, godt, jeg skulle lige være sikker. Det var jo det var sådan en dum idé, jeg fik, og så tænkte jeg, det er fuck it, jeg skriver det på, og så tester vi det, og så virkede det bare herregodt. Så det, også jeg var ikke sikker på, at den skulle være med. Og også lige skud ud til Lasse, fotografen på Bremen, som rammer, ja, har et skud af dig helt perfekt, ja, i din levering af den joke. Skud til Lagoni, det er et kanonbillede. Ja, det er verdensklasse. Lad os lige hoppe videre med historien, og så, fordi nu er vi i Randers. Flipboardet var jo det store midtpunkt, ja, i showet, ikke? Point of no return. Mm. Nu har du lært det. Nu bliver du nødt til at gøre noget ved det. Ikke? Mm. Men det giver selvfølgelig nogle udfordringer, og du bliver nødt til at flytte til Randers. Og det er jo en sand historie, at du har boet i Randers. Ja, 2 måneder med komiker og kollega Mads Kærså. Ja. I mangel af bedre. Ikke roommate-mæssigt, men adressemæssigt. Var det ham, der var kok, eller hvad? Ja, det var ham, der var kok. Okay. Det har jeg også digtet. Ikke, at han er kok, men alt det andet. Ja. Jeg spiste meget toast. Og var det korrekt, at Randersbiden, fordi det synes jeg kan huske noget om, at Randersbiden virkede bedre i Jylland, end, ja, den altså gjorde den der top 10 Randers ting, den fik rigtig store grin og klap, specielt i Aarhus og Aalborg. Men lige så snart jeg fortalte den i Næstved, så var for sådan noget, Ja. Der skulle du nok have gjort det med... Jeg skulle bare sagt Slagelse. Altså, så havde den været der. Ja, eller Lolland. Eller ja, præcis. Ja. Så det var en sjov ting, at ligesom kunne se demografien og kulturen de forskellige steder. De referencerammer, der er. Fordi de forstod godt joken, men jeg tror, var det sjovere med Randers som siger, pond i Jylland. Det der er med den der top 10, det var jo noget, jeg skrev til dig i chatten. Det var en halv idé, og så udfyldte jeg en top 10. Sådan der. Og så sådan, ja, det var det virkede bare med det samme. Det var egentlig en bit, der blev jammet frem live på Messenger. Det var ret vildt oplevelse. Lige præcis. Ja, modsat til Flipboard, der tog et år før, når det var tog en halv time. Ja, det var lige på grænsen til hvad man i fagtermer kalder hack. Men jeg synes, vi dirigerer os okay udenom. Men sige, det er også en bid, som jeg synes, at vi har redigeret meget på undervejs. Ja. Der kom tag på den der med, med seværdighederne. Ja, og med, seværdighederne. Og med seværdighederne om... med kirken, der lå 30 km væk, eller hvad det var. Har du set pyramiderne i København? Ja. Det var nogle tags, vi puttede på efterfølgende. Ikke? Og den der Mokai-notesbog, som du læser de der, ja, facts, 10 facts op omkring. Hvor har du den? Min kæreste Simone er jo blogger, og havde på det tidspunkt, lige inden shows gang, havde hun et samarbejde med Kult og Mokai. Og til det, der fik hun... Udover vi fik 10 rammer Mokai eller sådan noget, som vi stadig har stående den dag i dag. Så fik hun også en hel masse merch, og så fik jeg sådan en Mokai notes på, og så tænkte, det kan jeg godt bruge til et eller andet. Og så skrev vi lige det der frem og sagde, se hvad jeg har fundet, og så putter vi noget ind i bogen, og så virkede det sgu meget godt med det samme. Der er kun brugt 3 eller 4 sider i den der bog, fordi den der top 10 bare virkede med det samme. Ja. Og det var jo også meget sjovt at se, hvordan fra første gang, at du tager Mokai notes bogen frem, til første gang, du optræder med den. I det, du tager den frem, så holder du lige en kunstpause, ja, og man kan høre nogle små spredte grin, fordi man ved godt, hvad der kommer nu, eller hvad referencen er. Ikke? Præcis. Hele den her toastbid, vi havde været forbi den, omkring, at det synes du egentlig var en af de værste bider i showet. Ja. Men vi fik jo den til at virke rigtig godt. Ja, det synes jeg. Og du virkede. Jeg kan være glad for den. Ja, det var også det, du... Men fordi nu virker... Vi havde indløst dens potentiale til sidst. Altså hele turen rundt i landet, der var det meget sådan, okay, det kan et eller andet, det er en sjov idé, men den sidder ikke lige i skabet. Men det er også fordi, du skal spille noget mere, ja, når du optræder. Altså du skal... Ja, jeg er meget præget af det der open mic, man står på små scener, så jeg bruger ikke scenen så meget, og det er en ting, jeg skal blive bedre til, i hvert fald hvis jeg skal stå på et sted som Bremen igen, ikke, hvor der er meget scene. Ja. Løbe mere rundt, jeg står alt for stille i jokes showet, synes jeg selv. Så mere hoppen lidt rundt. Lidt mere Talbot måske. Præcis. Så leder vi her også til noget, at du bliver deprimeret af at bo i Randers.
Ja, men det var mere, jeg læste jo stadig i Aarhus, og der var rigtig langt fra Randers til Aarhus i tog, sådan gode 40 minutter, og så skulle jeg skifte, og så til Viby, og det var noget skidt. Udover det, så var der også en halv times gågang ned til stationen, fra hvor vi boede. Vi boede ikke i Randers, vi boede i Randers N, som det var sådan op ad den høj, høj bakke, ikke? Og det var, man kunne ikke cykle op ad den, og der gik nogle busser, og så det var noget rigtig, rigtig lort, og vi havde ikke noget køleskab, og stuen det var, brugte vi det var rigtigt, ikke, det var rigtigt. Det var meget rigtigt, jeg ledte nudler. Gør jeg stadig. Og så Mads han boede ovenpå, og jeg boede med det værelse, og så ja, sad vi bare den og havde det nederen, ikke? Det ja. Var to, det var, jeg synes, det var to hårde måneder med, fordi livet blev sat på pause, og jeg måtte indse, at nu sad jeg i Randers uden at lave det, jeg ville. Altså, jeg tog til Aarhus for at lave stand-up, og så sad man lidt pludselig i Randers og lavede ikke stand-up, og så var det jo pisse ligegyldigt, det hele, derfor jeg tog hjem. Men det var meget hyggeligt, som bare bo for sig selv midt i ingenting, og bare sidde og spille PlayStation og æde nudler i to måneder, og ikke tage i skole. Det var fedt. Men du oplevede lidt, du havde en krise, eller hvad? Så det, du portrætterer showet, er egentlig ret tæt på virkeligheden? Ja, jeg tror, at hele året i Jylland var mere eller mindre en krise. Der var bare, Anders var bare vendepunktet, hvor det gik op for mig, at sådan, hvad fanden laver du? Det er ikke det her værd. Nu tager vi hjem. Og så tog du hjem. Ja. Og så det derfra, at Ymit-biden, kalder vi den, Gomor-biden. Ja. Den, den ligesom kom. Ja. Ymit-ting er også en sand historie. Jeg gav ham 4 stjerner på Gomor, fordi han var skidesød. Men... Så Ymit, han findes? Ymit findes, ja. Og han har et stokfoto af tulipaner som profilbillede. Så er der også nogle ting, der er digtet, ikke? Men han, Ymit findes og var skidesød. Og den her bid, den skal jo ligesom lede op til det andet vendepunkt, der er, at du vender hjem, opgiver stand-up'en. Det er sådan lidt et moment of truth. Det kan sgu ikke rigtig betale sig mere. Det, jeg har lært, det har jeg ikke kunne bruge til noget. Så jeg må tage hjem og bide nederlaget i mig. Ja, på et tidspunkt, der var 6 år med stand-up, og så også det med at tage ligesom chancen hele vejen til Jylland for sådan optræde og blive god og sådan noget, det var slet ikke det værd. Og så på det tidspunkt, okay, så må jeg finde mig en ny identitet og lave noget andet. Og finde på ting, ikke? Jo. Og du vender så hjem. Ej, i showet på Bremen. Det her, det er jo et meget stilfærdigt øjeblik i showet. Meget rørende øjeblik i showet. Ymit-biden. Det var det, vi gik efter i hvert fald. Ja, og så vi fik indrettet sådan, at der var et spot ned på stolen, ikke? Mm. Og hvornår er det, du skal sætte dig ned? Det er lige efter, lige der, hvor den originale Ymit-bid faktisk slutter, og jeg skal til at sige, okay, vi når ikke færgen, nu vender vi den anden vej. Og der, jeg synes, det fungerer rigtig fint med spottet, fordi der skiltet med jokes, det faded ligesom ud, at lyset var væk på det. Der var noget meget dansklærer analytisk over det, sådan at okay, nu jokes er slukket, det er slut med det, og det var sådan set bare et tilfælde på dagen, men det synes jeg blev røvfedt. Og du har en lille snak med dig selv, der, i den sekvens, hvor du sidder på taburetten. Ja. Den tog noget tid at skrive. Mhm. Når det skulle være ømt og sigende, og også lidt sjovt. Og det der med, jeg siger, at stand-up kunne gøre ømme til, at du er ikke sjov, det var først rigtigt på Bremen, at det blev leveret, som det skulle. Den synes jeg ikke sad i skabet alle andre steder, fordi jeg vidste ikke helt, hvad jeg prøvede at sige, men det der lidt stille stykke, ikke? Så det synes jeg var et rigtig fint stykke anderledes stand-up at putte ind der. Og igen, det showet, det kan, det er, at det er jokes af alle facetter. Det er ikke den samme stil hele vejen igennem. Det er ligesom mig, der viser, ikke at jeg kan det hele, jeg er skidegod, men det er mere bare for at vise, at der er mange forskellige måder at lave jokes på. Ja. Og så hopper vi over i den sidste del af showet, hvor du laver Twister, Hagrid. Ja, Twister, Hagrid ting. Det tror jeg var... Det var også en bid, der lå, ikke? Ja, det var den seneste bid, jeg havde lavet, inden jeg stoppede. Der var jeg lige flyttet hjem, og så lavede den her Twister, Hagrid ting, som var den. Det var min nye stykke 5 minutter stand-up. Og så stoppede jeg. Så det er nok den
ældste bid fra showet, tænker jeg. Ja. Og den er også delvis sand. Men det fortæller jeg jo også i showet, at det er noget, jeg har digtet. Mm. Igen et lille metalag i det, hvor du kommenterer på din egen jokes. Ja, lige præcis. Og, ja. Så slutter du af med en et callback til... til, kender du en, der hedder Michael? Ja, vi var lige gennem alle mine tweets. Ja. En best of inden, ikke? Som, det var ikke så skidesvært at skrive, fordi det var bare test. Her en joke, virker den? Nej, ud. Og så bare køre videre, ikke? Altså dine one-liners, tænker jeg på. Ja, præcis. Ja. Alle de små dumme jokes fra bogen. Og det er jo egentlig også lidt klimaks i showet, det er, at du får lov til at lave din one-liners. At du laver dem, og du giver slip på det, som... som har været mig de sidste 8 år, ikke? Ja, præcis. Og tager det med, som du har lært, og at du gør det, som du har lyst til. Mm. Altså ligesom showets tematik ligesom udfolder sig her, ikke? Ja, det får jeg også til. Og det var egentlig lidt en stor udfordring med de one-liners. Ja, det var meget med længden. Hvor mange var tilpas en mængde længde? Mm. Hvor mange skulle det være? Hvad skulle det være? Skal de bygges op her? Er der tre hurtige her? Er der lidt længere? Og så videre, så videre. Hvad er en one-liner? Er det bare en enkeltstående joke? Eller? Fordi det der med Dagens Mand og Viborg, den har jeg siden han åbnede nogle shows på. Og så simpelthen sige, hej, det er dejligt at være her. Det plejer ikke at være dejligt at optræde. Her er en historie om Viborg. Og det kunne man godt putte ind i kategorien one-liner, men det er bare fordi, det er bare én joke. Det er jo ikke en enlinje joke, hvis det ikke giver mening. Så den vil jeg jo ikke putte ind i one-liner-biden, mens det var en joke, vi cuttede, tror jeg. Det der med, at du er syg nok, den var cuttet, ikke? Jo. Jo, det med, det kan jeg så godt sige nu, det med, jeg mistænker ikke. Jeg har på fornemmelsen, det var nemlig et ordvalg, vi snakker meget om, jeg har på fornemmelsen, min læge, han er indvandrer, fordi jeg havde det ikke så godt, og så var jeg op hos ham, og så diagnostiserede han mig med, hvor er du syg nok. Og det er en lidt lang one-liner. Fordi det var sådan, der er næsten en hel samtale og et anslag og en plus, konklusion der var en, til sidst. Plus der var en, der kommenterede på, at det er den samme punchline, du bruger i Randers tidligere. Ja, det kan godt passe. Jeg tror, jeg kan ikke huske, hvem det var, men du har også en Randers, hvor det er, du siger nok. Så det er lidt den samme punchline. Ja, lidt. Men du fik lagt lidt mere energi i dine one-liners. Igen, lidt mere spil i. Ja, vi gik jo lidt efter den der Thomas Warberg Comedy 8 2012-13-agtige stil med... Jeg tror nærmest, det er 10. Jeg tror, det er 10. Åh, hvor jeg er gammel lige pludselig. Hvor han... så har han bare x antal jokes, og så leverer han dem, sådan, som om der ikke var en dag i morgen. Altså næsten råber dem og tror... Sådan, det der, jeg tror næsten for meget på jokesen, ikke? Og det var lidt det, ja, vi prøvede at sigte efter, fordi det virkede lidt for, nu læser jeg op af en bog-agtigt. Mm. Så nu skulle det bare sådan, jeg har en joke, og det har jeg også, og han siger hej, og jeg siger hej, og nogen siger hej. Og det gav rigtig meget, at man ikke efterlignede, men prøvede at blive lidt inspireret af netop det. Og det synes jeg passede rigtig godt til. Af den energi, han havde i det, og ja, den... ja, brug lidt energien, ikke? Jo, præcis. Fordi det er jo nogen... Det er jo nogle dårlige jokes, hvis vi skal sige det. Det er jo ikke de store jokes. Det er gode far-jokes. Ja, det er, præcis. Det er jokes, din far ikke kunne komme på. Så det var også lidt det der med, at de blev sådan underleveret på en eller anden måde. De skulle virkelig bare ud over rampen, ikke? Ja. Og de skiftede jo også nærmest i de one-liners, hvilke nogen du havde med. Var det ikke lidt forskelligt hver? Jo, jeg tror... 70% af dem, der var med i premieren, var dem, der endte med også at være med, og så kom der nogle nye på. Ja. Der blev, så var det for langt, og så var der nogen, der ikke var ligesom sjov nok, nogen, der ikke passede ind, og så videre, så videre. Ja. Tiden iler, Nikolaj. Tiden iler. Har vi nogle lytterspørgsmål? For det har jeg glædet mig meget til. Ja, men jeg har lige nogle spørgsmål mere, og dem hopper vi bare lige hurtigt over. Altså, det er ikke noget, fordi vi skal dykke sindssygt meget ned i det. Fedt. Men du har en, du laver showet Post på Bremen, ikke? Ja. Og det er en stor produktion. Du får showet filmet og får det lagt på YouTube. Hvad har det været for en oplevelse? Både optræde på Bremen, men også det her med at filme det og lægge det ud og sørge for, at der var en intro og en outro på showet og vælge musik og, altså alt det her, hvad har det været for en... Bremen var for sindssygt, og det var så vildt, at der kom så mange for at se mig specifikt. Og det var en af de største aftener i mit liv, og det er jeg meget, meget, meget glad for, at der var så mange, der havde lyst til at dele med mig.
selve sådan udgivelsen per se, det har været rigtig fedt at lave, fordi ligesom, okay, en ting er at have lavet showet og optrådt med det live, men nu lægger jeg noget ud for altså jeg kunne dø i morgen, og så ville der ligge et stykke legacy, som folk ville kunne kigge på. Og der var det meget vigtigt for mig, at intro og outro og sådan hele produktionen, det spillede max. Og det, jeg er sådan overvejende tilfreds med, hvordan det endte med at blive. Der er selvfølgelig altid plads til forbedringer og ting, man kan gøre anderledes, men det er også nemt at se ting et halvt år senere og sige, nå gud, vi skulle have klippet den der joke ud, eller sådan noget. Heller det end at sidde og sige, øj, hvor var jeg god, ikke? Altså, som du også lidt. Ej, men man... Det må man godt. Man skal jo helst kigge på noget, man har lavet tidligere, og tænke, hold kæft noget møg, ikke? Eller sådan, i hvert fald sige, jeg vil have gjort det anderledes i dag. Ja, det var også en af de grunde til, at jeg var lidt utilfreds med showet under selve turen. Det var, fordi jeg sad og skrev på alt muligt andet nyt, som var mere spændende, men som ikke passede ind i showet. Nej, det her vil jeg hellere sige. Mm. Og sådan, alle kreative mennesker kender godt det der med, det her er det spændende, og så bygge det halvt færdigt, og så finde noget andet, der er mere spændende. Og så bare have en hel masse halvfærdige projekter, ikke? Mm. Men den her fulgte vi til dørs, og så alle de andre små, spændende små ting, det er jo noget, vi kigger på nu, ja. Hvor der ikke er noget specifikt i støbeskeden. Præcis, og så hopper vi altså videre til... Ja, så er der post. Så er der post. Lytterspørgsmål. Ja, jeg skrev jo på min Instagram, de har fået den der spørgsmålsfunktion, så sådan, vi optager kommentarspor, stil spørgsmål til showet, og så har vi fået nogle spørgsmål. Ja, og jeg har altså jeg har valgt 5 ud. Ja. Og jeg har set, men jeg kan ikke huske, hvad det er. Okay, jamen så starter vi med det første her. Det er Mathias. Ja. Hej Mathias. Han vil gerne vide, hvor blev Mia Khalifa-joken af? Ja, det er rigtigt. Den var jeg rigtig, rigtig glad for. Vi snakkede faktisk om Sephora-biden, som vi endte med at korte ud, som handler om, hvor lidt jeg fatter af Sephora. Og hvis du er en fyr derude og sidder og tænker, hvad fanden er det præcis? Det er Matas bare dyrt, som jeg siger i joken. Og det er det make-up... butik, brand, og når jeg snakkede om det, så var der ikke nogen af fyrene i lokalet, der vidste, hvad fanden jeg snakkede om. Alle pigerne vidste det. Og så tænkte jeg, er der en reference, som er omvendt, hvor det er alle fyrene, der ved, hvad jeg snakker om, og pigerne ikke ved det. Og så fortæller jeg så, at jeg er meget stor fan af Mia Khalifa. Og så griner drengene, og så siger jeg, ja, hun er forfatter. Og så griner de igen. Det var sjovt at se, hvordan at den joke den virkelig opdelte salen. Altså, ja. Det var virkelig bare... Og det var en rigtig god joke. Det var den eneste grund til, at jeg var lidt ærgerlig over at cutte den ud, fordi den var der mange, der sådan lidt, jeg kan lige få tænkt, den er sjov. Ja. Den må I se på Facebook fra optagelsen fra et af de første testshows, jeg har lagt op. Det var der, hvor stafeliet gik meget i stykker. Ja. Forfærdelig aften. Så vil Lasse Lauritsen gerne vide, har du på noget tidspunkt i jokesprocessen været ved at give op? Følte dig usjov og træt af at repetere de samme gamle jokes om igen. Har det udviklet dig som menneske at lave showet? Og hvis ja, hvilken forskel har du selv lagt mærke til? Det var mange spørgsmål på en gang. Ja, selvfølgelig kører man lidt træt i det, men jeg synes... altså sådan inden show, så sådan, jeg skal op og sige det igen. Og så når man står der, følelsen af at være velforberedt og vide, at folk, der er der specifikt for at se dit show, ikke ved, hvad det er, du skal til at sige. Altså... Det gør bare et eller andet, ikke? Så jeg kørte ikke meget træt i det. Kun ikke, når jeg stod på scenen, hvis det ikke er mening. Om jeg er blevet bedre menneske? Ja. Jeg har lært en del om mig selv, og om, at hvordan jeg udvikler mig. Jeg er ikke den samme person, som jeg var et år inden processen. Mm. Du har også udviklet dig som komiker. Ja, og jeg har fundet, at jeg er ikke sådan en stand-up-komiker som sådan. Jeg er mere en entertainer, der tilfældigvis laver stand-up. Jeg er ikke... en af alle de der komikere. Jeg er bare Nicolai Wolf, som vi også snakker om i showet. Så for at svare på spørgsmålet, ja, jeg har lært en del. Og også fundet ud af med mig selv, at som kunstner, der er der to ting, et show kan være. Det kan være ok, og det kan være rigtig dårligt. Fordi det kan aldrig være godt, for hvis det går godt, så går det ok. Det må aldrig være fedt. Andreas vil gerne vide, hvilken farve underbukser du har på. Det er et godt spørgsmål. Hvid. Check. Så sidder jeg styr på det. Mads, han vil gerne, det er lidt, hvad vi også snakkede om i starten, men Mads, han vil gerne vide, hvad du laver nu, hvor du er færdig med at lave show jokes. Jamen lige nu laver jeg ikke en dart andet end at sidde og skrive nye jokes og være ude og teste dem og bare... Okay, jeg bruger rigtig meget tid på at sidde og opdatere min YouTube-side for at se det der tal gå op. Det er rigtig fint. 10.000, mand.
10.000 streams, det er fandme sejt. Så nej, jeg har en del i støbeskeen allerede nu, og jeg ved godt, hvad der kommer til at ske det næste år, men hvad der er specifikke datoer og ting, jeg kan love, det tør jeg ikke sige noget om endnu, men der er nyt shit på vej, nu siger du på den måde. Jeg har nogle rigtig sjove ting, jeg har skrevet i løbet af det sidste og år. Og Mads, han har netop også, som det sidste spørgsmål, hvornår kommer show nummer 2? 2019. Det var det, vi kunne nå. Det var det, jeg havde, Nikolaj. Tak. Det var en billig sådan en form for psykolog-time, synes jeg. Jamen altså, det bliver 870, og jeg tager mobile bag. Fedt. Tilskud. Så skal vi ikke runde du af eller noget? Ja, jeg vil gerne runde af. Jeg tænker, du kunne måske lige komme med en afsluttende bemærkning, fordi jeg er færdig. Du er færdig. Tak fordi du kunne komme. Tak. Du kan godt gå nu. Jeg går ud og tager en smøg. Ja, det vil være meget fint. Jamen, jeg vil bare lige sige tak til dem, der har set showet. Tak fordi du... Om du kan lide det eller ej, for det er der også nogen inde på YouTube, der ikke kan. Der var en fyr, som han havde sjovt nok Michael, han skrev i går, fuck du cringe, og sådan, du er indbegrebet af cringe, og det synes jeg var sjovt, for han skrev, han stadig indbegrebet forkert. Ja, han er en stor idiot. Så generelt tak for god respons, men allermest tak, fordi at der er nogen derude, der har givet, ikke bare dem, der kom ud live, også tak til jer, men også tak til dem, der har givet bruge en hel time af deres, vil sige, aften på at sidde og lytte på, hvad vi har brugt et helt år på. Det er jeg meget, meget taknemmelig for, fordi det mest dyrebare, man kan få af folk, det er deres tid og opmærksomhed. Og det er jeg sgu glad for, at nogen har ville dele med mig. Så tak for det. Og så, som afsluttende bemærkning, jeg har været rigtig, rigtig glad for introen, også det stykke musik, vi har fået komponeret, som man sagde i 1800-tallet. Homie Ribo, han har komponeret et lille stykke EDM-musik, som jeg tænkte, vi skal have den der meget standard, klassiske stand-up intro, kom ind og se show, jeg går ned til spillestedet-agtigt. Så tænkte, det krydder vi lige med et stykke på med hatten-musik. Og det leverede Ribo rigtig, rigtig fint. Og inden droppet kommer, så er det jo bare mig, der kommer. Og det kan man sige, antiklimatisk eller ej. Under alle stændigheder, så tænker jeg, det skal vi sgu næsten lige slutte af med at høre. Så tak, fordi du har lyttet med. Og her er det Mip Map Mo, som vi kalder den. Som vi kalder den, ja. Mwah, mwah, mwah. Som du lige kan nyde. Og den er stadigvæk ikke lavet færdig. Den slutter bare med så tak fordi du har lyttet med. Og jeg håber vi ses derude til næste show. Køb en billet. Det bliver jeg sindssygt glad for. Det er hårdt at være komiker. Tak for i dag. We'll be right back.